IT-teknologien har for altid forandret den verden, vi lever i. For mennesker med læse- og skrivevanskeligheder har de sidste 10 års teknologiske udvikling været banebrydende. Med kompenserende IT-hjælpemidler kan man få støtte med både læse- og skriveprocesser, således at skriftlig kommunikation ikke er en hindring for at deltage aktivt i samfundet. Det er selv sagt en milepæl, men arbejdet er stadig på tekstens præmisser. Det har været utroligt spændende, og samtidig har jeg selvfølgelig også haft mine betænkeligheder, da jeg har kastet mig ud på et område, hvor ikke ret mange åbenbart har arbejdet før. Så det er klart, at jeg har sådan flere gange tænkt, at jeg holder det nu. Heldigvis har andre beskæftiget sig med beslægtede emner. Velkommen til min lydartikel om MP3 og podcasting i undervisning på erhvervsskoler. Altså mit udgangspunkt har været, at jeg gerne vil undersøge, på hvilken måde audioteknologi understøtter læring. Jeg har taget udgangspunkt i et syn på læring, der går på, at læring både er noget, der er individuelt forankret, og noget, der foregår i interaktion med stof, med andre elever og med læreren. Jamen, mange forskellige har bidraget med mulige vinkler på min hypotese, men ingen har tilsyneladende beskæftiget sig med, om elektroniske medier kan være en mulig vej for inklusion af mennesker med læse- og skrivevanskeligheder. Og jeg synes, det er helt oplagt. Så jeg lavede en lille pilotundersøgelse på skolen. Eleverne skrev først blå bog på et par kammerater og producerede derefter blå bog som video. For nemheds skyld valgte jeg elever fra mit medievalghold. Måske en stumhed en gang imellem. Okay, det er godt fodbold, men... Altså med piger sådan noget. Det er simpelthen et bamse, vi snakker om her. Efterfølgende interviewede jeg eleverne. Fordi at hvis du fortæller en historie eller noget, så kan folk jo se det der glimt i øjet og smilet, og hvis man griner af det eller sådan noget, så bliver man lidt bedre humør af det, hvis der er stået på papir. Hvis du nu skriver en stil eller sådan noget, og du har nogle lidt skrivevanskeligheder, og du skriver det på et papir i hånden, så vil du ikke kunne se din egen fejl, på grund af at du slet ikke kan se det. Du tror, det er stadig rigtigt. Men så hvis du laver en film, så vil du ikke kunne se, det der, det stemmer ikke helt, for så vil du skulle høre det igen. Hvis man skriver noget. Hvis man skriver noget, og man er ordblind, så er det jo ikke rent. Og hvis man laver en film, så er det mere sikkert, at det er rent, fordi at man siger tingene, og det er noget, man sådan har styr på. Man kan jo godt have styr på at snakke, selvom at man ikke kan stave. Og der kan man kan jo stave forkert i en film, fordi det der med at lære at stave, det tager jo mange år. Altså, lære det 100%, det tager lang tid. Jo, altså det er klart, det forventede jeg jo også, især når det nu var elever fra medieholdet, som i første omgang selv har valgt at arbejde med film og medier. Men hvis man prøver at lave en kvalitetsvurdering af både elevernes udbytte og faktisk også deres produkt, så vil jeg da våge den påstand, at begge dele har fået kvalitetsløft. Spørgsmålet er jo så bare, om det er en farbar vej for inklusion af unge med læse- og skrivevanskeligheder.